Okay, drenge. Er GPS'en tændt? Nej. Nå, så kører vi. Vi ruller ud i natten, fuld af mod. Kortet siger venstre, vi kører mod nord. En misset afkørsel, det går nok. Vi vender bare om, 3 gange i chok. Vi giver den fuld gas, pedal i bunden, før nogen når at sige rul nu. 1 sekund, og hvis vi farer vild på en lille vej, så finder vi bare en omvej. Eller 5, nej. Med tosserne på tur. Det går aldrig helt som planen var. Vi vælter, vi drejer, vi griner igen. Hos Havkings er kaos, bare hygge min ven. Med tosserne på tur, natten er vor. Vi når måske frem, men ikke i spor. For uanset hvad der sker på vores tur, så ender det altid i grin og humor. Rundkørslen kommer, vi ser hinanden an. Tror du den kan flyve? Ja, for fanden mand. Et hop i luften, hjulene skriger. Landingen? Ja, den diskuteres livligt. I svingene vælter vi lidt for tit. Fart plus fysik, ikke altid et hit. Og pludselig fryser en makker fast, like i systemet. Bang! Kaos i last. Med tosserne på tur. Der sker altid noget, før vi når fra A til B. Nej, til grin og ballade. Det er sådan vi kører, og sådan vi har det. Med tosserne på tur, fuld fart frem. Selv når vi holder stille, sker der et klem. Men vi samler os op og kører igen. For Havkings tur ender altid med grin. For det handler ikke om målet derude, men om stemmerne, grinende, turen i ruden. Om kaos og fejl og skøre idéer og venskaber, der vokser for hver vi kører. Men tosserne på tur, det er ren magi, når ingenting går planmæssigt forbi. Vi griner af uheld, vi griner af os selv, og hyggen, den slår aldrig fejl. Med tosserne på tur, nat efter nat, tag os på vejen, men humøret er sat. For hos Havkings, det vil enhver, og grin og smil altid kører med her. Nå, hvem har nu kørt forkert?